Want to speak real Danish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at danishclass101.com. En mand leder efter en fødselsdagsgave til sin kone i en smykkeforretning. Hvilken halskæde vil han købe? Kan jeg hjælpe dem? Jeg leder efter en fødselsdagsgave til min kone. Hvad kan du anbefale? Lad mig se. Hvad med denne halskæde? Den ser lidt lang ud. Hvad med dem herovre? Vi har en med et blomstervedhæng og en anden med et hjerte. Jeg leder efter noget en smule mere sofistikeret. Hvor meget koster denne perlehalskæde herovre? Den koster 25.000 kroner. Det er for dyrt. Okay, jeg tager den første. Selvfølgelig. Værsgo. Hvilken halskæde vil han købe? En mand leder efter en fødselsdagsgave til sin kone i en smykkeforretning. Hvilken halskæde vil han købe? Kan jeg hjælpe dem? Jeg leder efter en fødselsdagsgave til min kone. Hvad kan du anbefale? Lad mig se. Hvad med denne halskæde? Den ser lidt lang ud. Hvad med dem herovre? Vi har en med et blomstervedhæng og en anden med et hjerte. Jeg leder efter noget en smule mere sofistikeret. Hvor meget koster denne perlehalskæde herovre? Den koster 25.000 kroner. Det er for dyrt. Okay, jeg tager den første. Selvfølgelig. Værsgo. En mand og en kvinde snakker om printerne i et kontor. Hvor er den gamle printer? Hvor skal vi gøre af den nye printer? Jeg synes, vi skal stille den, hvor den gamle står nu. Men den gamle virker stadigvæk. Vi vil fortsat bruge den. Okay, så vi kan ikke stille den nye der? Ja, desværre. Det kunne være rart at have den nye på reolen ved siden af døren, men der er kun plads til én printer der. Okay, så synes jeg, at vi skal stille den i den anden side af rummet. God idé. Hvad med ved siden af vinduet? Det lyder godt. Hvor er den gamle printer? En mand og en kvinde snakker om printerne i et kontor. Hvor er den gamle printer? Hvor skal vi gøre af den nye printer? Jeg synes, vi skal stille den, hvor den gamle står nu. Men den gamle virker stadigvæk. Vi vil fortsat bruge den. Okay, så vi kan ikke stille den nye der? Ja, desværre. Det kunne være rart at have den nye på reolen ved siden af døren. Men der er kun plads til én printer der. Okay, så synes jeg, at vi skal stille den i den anden side af rummet. God idé. Hvad med ved siden af vinduet? Det lyder godt. En mand taler med sin kone over telefonen. Hvad skal han købe? Hej, jeg er på vej hjem nu. Okay, gider du at købe noget på vejen? Ja da. Hvad vil du have, jeg skal købe? Vi skal bruge noget mælk og brød til morgenmaden i morgen. Mælk og brød? Okay. Hvor mange kartoner mælk? En burde være nok. Ellers andet? Et øjeblik. Lad mig se, om vi har smør. Fint. Vi har noget. Det er godt. Har vi flere øl tilbage? Ja, vi har stadig nogle dåser. Okay, så vi har ikke brug for at købe nogle lige nu. Jep, det var alt. Tak. Hvad skal han købe? En mand taler med sin kone over telefonen. Hvad skal han købe?
Hej, jeg er på vej hjem nu. Okay, gider du at købe noget på vejen? Ja da. Hvad vil du have, jeg skal købe? Vi skal bruge noget mælk og brød til morgenmaden i morgen. Mælk og brød? Okay. Hvor mange kartoner mælk? En burde være nok. Ellers andet? Et øjeblik. Lad mig se, om vi har smør. Fint. Vi har noget. Det er godt. Har vi flere øl tilbage? Ja, vi har stadig nogle dåser. Okay, så vi har ikke brug for at købe nogle lige nu. Jep, det var alt. Tak. Du lytter til vejrudsigten. Hvad er prognosen? Vi har solskinsvejr hele morgenen igennem. Om eftermiddagen vil det dog blive overskyet, og det vil regne hen på aftenen. Regnen vil fortsætte igennem natten til hen på de tidlige morgentimer, hvor solen endnu engang vil komme frem. Hvad er prognosen? Du lytter til vejrudsigten. Hvad er prognosen? Vi har solskinsvejr hele morgenen igennem. Om eftermiddagen vil det dog blive overskyet, og det vil regne hen på aftenen. Regnen vil fortsætte igennem natten til hen på de tidlige morgentimer, hvor solen endnu engang vil komme frem. En mand og en kvinde taler om designet på firmaets visitkort. Hvilket design besluttede de sig for? Vi har fået nogle nye designmuligheder til visitkortet. Hvilken synes du er bedst? Lad mig se. Jeg synes, firmanavnet burde være større. Okay, en af dem her så. Ja, jeg kan lide dem, fordi firmanavnet er stort og i toppen. En af dem har plads til et billede. Hvad synes du? Jeg synes, det gør teksten en smule for lille. Ja, teksten kan være en smule svær at læse med billedet. Okay, så lad os tage den anden. Hvilket design besluttede de sig for? En mand og en kvinde taler om designet på firmaets visitkort. Hvilket design besluttede de sig for? Vi har fået nogle nye designmuligheder til visitkortet. Hvilken synes du er bedst? Lad mig se. Jeg synes, firmanavnet burde være større. Okay, en af dem her så. Ja, jeg kan lide dem, fordi firmanavnet er stort og i toppen. En af dem har plads til et billede. Hvad synes du? Jeg synes, det gør teksten en smule for lille. Ja, teksten kan være en smule svær at læse med billedet. Okay, så lad os tage den anden. En kvinde spørger en mand, hvor busstoppestedet er. Hvor er busstoppestedet? Undskyld mig, ved du, om der er et busstoppested i nærheden? Ja. Gå lige ud og drej til højre i det andet lyskryds. Derefter drej til venstre på hjørnet af bogbutikken, og du kan se en bank. Busstoppestedet er foran banken. Okay, mange tak. Hvor er busstoppestedet? En kvinde spørger en mand, hvor busstoppestedet er. Hvor er busstoppestedet? Undskyld mig. Ved du, om der er et busstoppested i nærheden? Ja. Gå lige ud og drej til højre i det andet lyskryds. Derefter drej til venstre på hjørnet af bogbutikken, og du kan se en bank. Busstoppestedet er foran banken. Okay, mange tak. En kvinde taler med sin chef. Hvad vil de drikke til mødet? Vi skal have et møde med Michael fra vores kontor i New York i eftermiddag. Ved du, om der er nogle drikkevarer tilbage? Vi har noget kaffe. Michael drikker ikke kaffe. Har vi noget vand på flaske? Ja, jeg tror, der er stadig noget tilbage. Fantastisk. Meget godt. Vil du have noget? Jeg tager det samme, tak.
Hvad vil de drikke til mødet? En kvinde taler med sin chef. Hvad vil de drikke til mødet? Vi skal have et møde med Michael fra vores kontor i New York i eftermiddag. Ved du, om der er nogle drikkevarer tilbage? Vi har noget kaffe. Michael drikker ikke kaffe. Har vi noget vand på flaske? Ja, jeg tror, der er stadig noget tilbage. Fantastisk. Meget godt. Vil du have noget? Jeg tager det samme, tak. En kvinde taler med butikspersonalet. Hvilken computer er hun kommet for at købe? Undskyld mig. Jeg leder efter en rigtig let computer. Okay. Hvad med den her? Den er meget flad og let. Den ser god ud. Kan du se DVD'er på den computer? Jeg er bange for, at det kan du ikke. Du kan se DVD'er på den der, men den er en smule større og tungere. Ja. Den er for tung. Jeg køber den første. Mange tak. Du kan vælge mellem hvid, sort eller sølv. Jeg vil have den i sort. Hvilken computer er hun kommet for at købe? En kvinde taler med butikspersonalet. Hvilken computer er hun kommet for at købe? Undskyld mig. Jeg leder efter en rigtig let computer. Okay. Hvad med den her? Den er meget flad og let. Den ser god ud. Kan du se DVD'er på den computer? Jeg er bange for, at det kan du ikke. Du kan se DVD'er på den der, men den er en smule større og tungere. Ja. Den er for tung. Jeg køber den første. Mange tak. Du kan vælge mellem hvid, sort eller sølv. Jeg vil have den i sort. En mand taler med en kvinde omkring hans rejseprogram. Hvornår kommer han hjem? Du tager på en rejse i næste uge, gør du ikke? Ja, jeg tager til Chicago på tirsdag. Jeg skal være der i 2 nætter. Så tager du til Taipei? Ja, jeg tager til Taipei på torsdag og bliver der en nat, og så kommer jeg hjem igen. Så du kan deltage i møde på lørdag, ikke? Ja, det kan jeg. Hvornår kommer han hjem? En mand taler med en kvinde omkring hans rejseprogram. Hvornår kommer han hjem? Du tager på en rejse i næste uge, gør du ikke? Ja, jeg tager til Chicago på tirsdag. Jeg skal være der i 2 nætter. Så tager du til Taipei? Ja, jeg tager til Taipei på torsdag og bliver der en nat, og så kommer jeg hjem igen. Så du kan deltage i møde på lørdag, ikke? Ja, det kan jeg. En mand bestiller en pizza over telefonen. Hvad bestiller han? Tak for deres opkald. Det er pizzastation. Hej. Kan jeg få en hvidløg tomatpizza? En hvidløg tomatpizza. Okay. Hvilken størrelse? Stor, tak. Og venligst skal jeg den i 8 stykker. Selvfølgelig. Ellers andet? Ja. Jeg vil gerne have 4 grissini og 2 dåse cola. Okay. Vi vil være der om cirka 40 minutter. Hvad bestiller han? En mand bestiller en pizza over telefonen. Hvad bestiller han? Tak for deres opkald. Det er pizzastation. Hej. Kan jeg få en hvidløg tomatpizza? En hvidløg tomatpizza. Okay. Hvilken størrelse? Stor, tak. Og venligst skal jeg den i 8 stykker. Selvfølgelig. Ellers andet? Ja. Jeg vil gerne have 4 grissini og 2 dåse cola. Okay. Vi vil være der om cirka 40 minutter. En mand ringer til en restaurant over telefonen. Hvad tid lukker restauranten? Undskyld mig. Hvor sent har I åbent til? Vi har åbent indtil klokken 23, men sidste bestilling er klokken 22. Åh, godt. Jeg troede allerede, I var lukket, fordi det er så sent. Vi plejede at lukke kl. 22, men vi har udvidet åbningstiden. Åh, okay. Men vi lukker restauranten kl. 21 om søndagen. Okay, forstået. Hvad tid lukker restauranten?
En mand ringer til en restaurant over telefonen. Hvad tid lukker restauranten? Undskyld mig, hvor sent har I åbent til? Vi har åbent indtil klokken 23, men sidste bestilling er klokken 22. Åh, godt. Jeg troede allerede, I var lukket, fordi det er så sent. Vi plejede at lukke klokken 22, men vi har udvidet åbningstiden. Åh, okay. Men vi lukker restauranten klokken 21 om søndagen. Okay, forstået. En mand og en kone er ved at shoppe på nettet. Hvornår vil støvsugeren blive leveret? Hey, hvad synes du om denne støvsuger? Jeg synes, den ser pæn ud. Vil du bestille den? Ja, det vil jeg. Det tager 3-4 dage for at få den leveret. Vi burde specificere datoen. Hvad med på lørdag? Vi skal spille tennis tidlig lørdag morgen. Åh, det er rigtigt. Så er søndag bedre. Okay, det skriver jeg. Hey, glem nu ikke at komme tidligt hjem fredag, fordi vi skal tidligt afsted på lørdag. Ja, ja. Hvornår vil støvsugeren blive leveret? En mand og en kone er ved at shoppe på nettet. Hvornår vil støvsugeren blive leveret? Hey, hvad synes du om denne støvsuger? Jeg synes, den ser pæn ud. Vil du bestille den? Ja, det vil jeg. Det tager 3-4 dage for at få den leveret. Vi burde specificere datoen. Hvad med på lørdag? Vi skal spille tennis tidlig lørdag morgen. Åh, det er rigtigt. Så er søndag bedre. Okay, det skriver jeg. Hey, glem nu ikke at komme tidlig hjem fredag, fordi vi skal tidligt afsted på lørdag. Ja, ja. En kvinde og en læge taler sammen. Hvilke og hvor mange lægemidler bliver hun nødt til at tage hver dag? Okay, jeg vil give dig 3 slags medicin. Venligst tag dem efter aftensmaden hver dag. Okay. Du skal tage 2 af de runde piller, 1 kapsel og 1 dosis af den pulverformede medicin ad gangen. Okay. Jeg giver dig nok til 3 dage. Venligst kom igen, hvis du ikke har fået det bedre efter 3 dage. Ja, tusind tak. God bedring. Hvilke og hvor mange lægemidler bliver hun nødt til at tage hver dag? En kvinde og en læge taler sammen. Hvilke og hvor mange lægemidler bliver hun nødt til at tage hver dag? Okay, jeg vil give dig 3 slags medicin. Venligst tag dem efter aftensmaden hver dag. Okay. Du skal tage 2 af de runde piller, 1 kapsel og 1 dosis af den pulverformede medicin ad gangen. Okay. Jeg giver dig nok til 3 dage. Venligst kom igen, hvis du ikke har fået det bedre efter 3 dage. Ja, tusind tak. God bedring. En mand og en kvinde taler sammen. Hvem bor manden sammen med? Hvorfor kommer du ikke forbi mit hus en dag? Jo, tak. Men jeg føler mig en smule nervøs. Jeg vil gerne vide lidt om din familie, før jeg møder dem. Selvfølgelig. Min far er kontorarbejder, og hans hobby er at fiske. Min mor er hjemmegående, og hun er god til at lave mad. Har du nogle søskende? Ja, jeg har en ældre søster og en yngre bror. Min søster er gift og bor i udlandet. Min bror er gymnasieelev. Du har en dejlig familie. Jeg vil elske at mødes og tale med dem. Hvem bor manden sammen med? En mand og en kvinde taler sammen. Hvem bor manden sammen med? Hvorfor kommer du ikke forbi mit hus en dag? Jo, tak. Men jeg føler mig en smule nervøs. Jeg vil gerne vide lidt om din familie, før jeg møder dem. Selvfølgelig. Min far er kontorarbejder, og hans hobby er at fiske. Min mor er hjemmegående, og hun er god til at lave mad. Har du nogle søskende? Ja, jeg har en ældre søster og en yngre bror. Min søster er gift og bor i udlandet. Min bror er gymnasieelev. Du har en dejlig familie. Jeg vil elske at mødes og tale med dem. En mand er i en brilleforretning. I hvilket par briller vælger han? Hej. Leder du efter et par briller? Ja, mine øjne har været ret slemme på det sidste. Jeg ser. Foretrækker du samme model, som du har nu? Tjæ,
Jeg har brugt firkantet briller i lang tid, så jeg vil gerne prøve en anden model. Selvfølgelig. Hvem er disse runde nogen? Jeg synes ikke, de passer til mit ansigt. Jeg tager bare den samme form som mine nuværende briller. Har du nogle med sorte rammer? Bestemt. Hvad med de her? Ja, jeg kan lide den. Jeg tager den. I hvilket par briller vælger han? En mand er i en brilleforretning. I hvilket par briller vælger han? Hej, leder du efter et par briller? Ja, mine øjne har været ret slemme på det sidste. Jeg ser. Foretrækker du samme model, som du har nu? Tja, jeg har brugt firkantet briller i lang tid, så jeg vil gerne prøve en anden model. Selvfølgelig. Hvem er disse runde nogen? Jeg synes ikke, de passer til mit ansigt. Jeg tager bare den samme form som mine nuværende briller. Har du nogle med sorte rammer? Bestemt. Hvad med de her? Ja, jeg kan lide den. Jeg tager den. En mand taler over telefonen med sin tandlæge. Hvornår skal han til tandlægen? Jeg er ked af det, men vil du være venlig at aflyse min tid i dag? Ja da. Vil du gerne ændre den til en anden dag? Ja, hvad med nu på lørdag? Jeg foretrækker om morgenen. Jeg er bange for, at denne lørdag er fuldt booket. Dog kan vi sætte dig på til næste lørdag. Det er en smule for langt fra i dag. Hvad med sen eftermiddag på torsdag? Ja, vi har ledige tider kl. 17 og kl. 18. Javel, så kl. 18, tak. Okay, ingen problem. Hvornår skal han til tandlægen? En mand taler over telefonen med sin tandlæge. Hvornår skal han til tandlægen? Jeg er ked af det, men vil du være venlig at aflyse min tid i dag? Ja da. Vil du gerne ændre den til en anden dag? Ja, hvad med nu på lørdag? Jeg foretrækker om morgenen. Jeg er bange for, at denne lørdag er fuldt booket. Dog kan vi sætte dig på til næste lørdag. Det er en smule for langt fra i dag. Hvad med sen eftermiddag på torsdag? Ja, vi har ledige tider kl. 17 og kl. 18. Javel, så kl. 18, tak. Okay, ingen problem. En kvinde skal besøge en vens lejlighed. Hvad er hendes vens lejlighedsnummer? Jeg glæder mig til festen på lørdag. Også mig. Kan du komme kl. 12? Ja. Din lejlighed er nummer 1018, er det ikke? Ja, det er rigtigt. Lejlighedskomplekset består af 2 bygninger, øst og vest. Min lejlighed er 1018 i østbygningen. Okay. Ring til mig, hvis du har brug for hjælp. Det gør jeg. Tak. Hvad er hendes vens lejlighedsnummer? En kvinde skal besøge en vens lejlighed. Hvad er hendes vens lejlighedsnummer? Jeg glæder mig til festen på lørdag. Også mig. Kan du komme kl. 12? Ja. Din lejlighed er nummer 1018. Er det ikke? Ja, det er rigtigt. Lejlighedskomplekset består af 2 bygninger, øst og vest. Min lejlighed er 1018 i østbygningen. Okay. Ring til mig, hvis du har brug for hjælp. Det gør jeg. Tak. En mand er ved at leje nogle DVD'er. Hvor mange DVD'er lejer han? Hej, kan jeg hjælpe dig? Jeg vil gerne leje de her DVD'er, tak. 3 i alt. Du kan få rabat, hvis du lejer 5. Det siger du ikke. Men jeg har ikke tid til at se så mange, så jeg tager bare 3. Vi tilbyder en særlig rabat lige nu, og du kan have dem en uge længere. Virkelig? Ok, så lad mig hente 2 mere. Hvor mange DVD'er lejer han? En mand er ved at leje nogle DVD'er. Hvor mange DVD'er lejer han? Hej, kan jeg hjælpe dig? Jeg vil gerne leje de her DVD'er, tak. 3 i alt. Du kan få rabat, hvis du lejer 5. Det siger du ikke. Men jeg har ikke tid til at se så mange, så jeg tager bare 3. Vi tilbyder en særlig rabat lige nu, og du kan have dem en uge længere. Virkelig? Ok, så lad mig hente 2 mere. En mand og en kvinde snakker sammen.
Hvilket ur kigger de på, og hvad er klokken? Ved du, hvad klokken er? Beklager, jeg har glemt mit ur i dag. Javel. Jeg er bekymret for, om vi kan nå til toget eller ej. Åh, der er et ur ved indgangen til stationen. Godt. Åh nej, toget kommer om 5 minutter. Det er toget klokken 10, ikke? Ja, vi må hellere skynde os. Hvilket ur kigger de på, og hvad er klokken? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvilket ur kigger de på, og hvad er klokken? Ved du, hvad klokken er? Beklager, jeg har glemt mit ur i dag. Javel. Jeg er bekymret for, om vi kan nå til toget eller ej. Åh, der er et ur ved indgangen til stationen. Godt. Åh nej, toget kommer om 5 minutter. Det er toget klokken 10, ikke? Ja, vi må hellere skynde os. En mand er ved at vælge sin plads i flyet. Hvor er hans plads? Har I nogen ledige pladser på flyet i morgen aften? Lige et øjeblik, tak. Er det til økonomiklassen? Ja. Tak fordi du ventede. Ja, vi har stadig nogle ledige pladser. Godt. Jeg vil gerne have en gangplads, tak. Jeg er bange for, at alle gangpladserne er væk. Javel, men jeg vil helst ikke sidde i midten. Vil du gerne have en vinduesplads så? Ja, tak. Hvor er hans plads? En mand er ved at vælge sin plads i flyet. Hvor er hans plads? Har I nogen ledige pladser på flyet i morgen aften? Lige et øjeblik, tak. Er det til økonomiklassen? Ja. Tak fordi du ventede. Ja, vi har stadig nogle ledige pladser. Godt. Jeg vil gerne have en gangplads, tak. Jeg er bange for, at alle gangpladserne er væk. Javel, men jeg vil helst ikke sidde i midten. Vil du gerne have en vinduesplads så? Ja, tak. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.